Ja. Og jeg bliver snart læst ind i fint. Vi skal nok holde med skål. Ja, den er færdig. Hej YouTube. Vi har lavet nogle drinks igen. Og nu er det vores to venner her. Og den her drink, hvad for en drink? Den er lavet til hende her. Okay, skål på. Nej. Og den her, den er lavet til... Okay, vi starter med at give den her. Ja, vi venter lige. Og så skal du bare drikke den. Pas på mig. Måske. Vi fortæller det ikke. I må ikke tage noget ud, når jeg køler. Jeg har ikke taget noget ud af kølen. Kommer ikke spise det. Okay. Skål. Skål. Ja, Mia, nu har det været dig. Drink. Ja, så skal Og det er fordi, jeg har din drink her, hvis du gerne vil. Okay. Nu er det hendes tur til at spise. Godt. Nej, jeg skal ikke spise det. Jeg skal støje. Gør det. Så var næsten ikke engang noget ind i din mund. Jo! Og der, i den her kan I godt se, der er rigtig meget sukker i. I den her, der er der ananas. Nej, jeg mener mælk. Jeg har puttet alle ingredienser i. Altså, meget forsøgte nogen. Den er faktisk ret god. Jeg hader den. Jeg vil lave en drink til dig. Nej! Okay. Der kommer måske en mere. Nej, det tror jeg. Nej, det gør der ikke. Okay, hej. Glædelig jul! Glædelig 2. december!